Med Toppen af Poppen er seks vidt forskellige kunstnere rejst til Mexikos stillehavskyst. Hvad er det egentlig, vi har rodet os ud i? Her vil de give et nyt bud på hinandens musik. Så kunne jeg lige pludselig godt mærke, at det betød en masse. Toppen af Poppen, lørdag kl. 20 på TV2. Kilde, ren naturkraft. Har du ofte halsbrand? Kun én tablet om dagen hindrer overproduktion af mavesyre lige der, hvor den opstår, i op til 24 timer. Spørg efter Pantolog Kontrol. Rihanna er en af verdens allerstørste superstjerner. Hun har lavet sit bedste album til dato, med masser af kæmpe hits. Find dem alle sammen på albumet Loud, som lige nu kan købes for under 100 kroner. Og husk, du kan opleve Rihanna live den 28. oktober i Herning. Træt af varmen? Så vælg den rigtige Velux solafskærmning. Lige nu får du 20% rabat på alle Velux markiser. Læs mere om rabatten, find forhandler eller køb direkte på velux.dk. Altså, hvis der er noget, jeg hader at bruge penge på, så er det den onde løgne med afgifter. Er der måske nogensinde nogen, der har sagt til dig, hold da op for flotte afgifter, du har der. Hvor har du købt dem henne? Det giver ingen mening. Hos Canal Digital har vi ingen kortafgifter. Til gengæld har vi en lokalpakke til 2,99 om måneden, alt inklusiv. Fri HD bokser parabol. Bum. 4 HD-kanaler. Bum. 27 TV-kanaler. Bum. Fri installation. Bum. TV-abonnement til 4 rum. Bum. Så bestil nu på 70 13 21 21, kanaldigital.dk eller hos vores forhandlere. Når du skal rejse billigt, skal du rejse orange. På DSB.dk finder du over 100.000 billige DSB-orange-billetter hver måned. Der er masser af penge at spare, især hvis du er ude i god tid og undgår de allermest populære afgange. Med andre ord, hvis du er large med tidspunktet, så er vi smål med prisen. Klik selv forbi DSB.dk. Her kan du få endnu flere tips til at finde de billigste billetter og slå til med det samme. DSB-orange. Kom med! Træt af fastlåste tilbud som gratis montering og skrotpræmier? Hos Svanekøkkenet er vi ikke så firkantede. Få besøg af en Svane-indretningskonsulent og få et køkken og et tilbud, der passer præcis til dig og dit budget. Få det super tjekkede køkken fra den nye White Line Black Line serie til 69.750. Svanekøkkenet. Livet er ikke så firkantet. Så er det nu, kære venner. Ud i den store verden. Det har været fantastisk at arbejde med jer. Karlsgylden. Med din friske smag gør du kyllingen til noget særligt. Karls Bock med et strejf af karamel kan bringe frikadellerne i den syvende himmel. Og så er der dig. Karls Pilsner. Med dine tjekkiske rødder kan du gøre hverdagen helt speciel. I er ikke bare øl. I er Karls øl. Afsted med jer. Karls Brygmester sender 3 nye øl på gaden. Prøv at tilsæt og stem på din favorit. Jeg har følt mig som en elefant. Det gav mig et kæmpe skub. Det giver også gejsten til at betale mere. Og så cykler jeg på arbejde. Og man lever fuldstændig normalt, og man kan stadigvæk lave lækker mad. Motivation, motion, kost og slankemiddel. Man får en sejr. Man tør vise sin krop, ikke? I takt med, at vægten falder, så stiger selvværdet. Det sagde min mand altså også. At du så godt ud. Sæt skub i dit vægttab. For hver 2 kilo, du selv taber, kan Ali hjælpe dig med at tabe endnu et. Spørg efter Ali på apoteket. Nu er den her. Sweet Dreams. Et fedt album med 80'ernes udødelige hits.
Dreams. 37 af de største 80'er hits. Ude nu. Hej skat. Var forbi med børnevitaminer til Frida. Og Livol gravid til dig. Det kunne være så dejligt at blive mormor igen. Og det for mor. Drømmer du om eventyr og inspiration til nye rejser? Escape er et helt nyt rejsemagasin med eksklusive eventyr, unikke rejseoplevelser, flotte billedreportager og inspirerende guides. Escape. Et rejsemagasin for dig, der søger en verden af nye oplevelser. Køb det i morgen. Alka ved vi godt, at der er andet, som gør dig mere glad end forsikring. Men nu har vi 8 år i træk været blandt de forsikringsselskaber, der har de gladeste kunder. Måske er det, fordi vi prøver at gøre det enkelt. Kvalitet behøver ikke koste en formue. Nej, i denne uge frugtsmoothie 100% frugt 250 ml for kun 7 kroner. Danmarks billigste dagligvarerbutik. Lidl, det betaler sig. Jeg har aldrig nogensinde været brug til at arbejde i den skole der. Jeg bliver ked af det, hver gang han tager en øl og tænker på, at det gør ham syg. Jeg kan selvfølgelig godt se, at det er et problem, specielt over for børnene. Vi vil ikke godt fastsættes imod det her tilbud. Ellers vil vi se meget mindre til hinanden. Se om Kenneth vælger alkoholen frem for familien i aften kl. 20 på TV2.